Hej YouTube! Hej YouTube! Og velkommen til en hurtig video. Jeg ved, det er lang tid siden, jeg har uploadet noget, men der skal nok komme noget. Men nu skal det lige handle om, at mig og Josh, vi laver et meetup i Randers Storcenter i morgen. Mandag. Klokken hvad, skal vi sige? Klokken... Ikke, vi har fundet ud af endnu. Bare klokken 2. Klokken 2, vel? Ja. Klokken 2. Er der meetup i Randers Storcenter, så kom hvis I vil, eller bliv væk. Så... Jeg skal i hvert fald ud og shoppe nye sko. Ja. Så hej hej.